Vi præsenterer JFC Evolution, en automatisk kalvefodringsautomat, der tilbyder et fleksibelt fodringssystem til op til 140 kalve. JFC Evolution fodrer og overvåger kalvene på individuel basis, så dine kalve kan nå deres fulde potentiale, samtidig med, at den hjælper dig med at reducere arbejdsomkostninger på gården. JFC Evolution har et innovativt system med 2 beholdere, der kan dosere 2 typer mælkeerstatning i 2 separate blandeskåle. Kontrolenheden leveres komplet med en brugervenlig touchscreen. Startskærmen giver en hurtig status på systemet, mens kalveinformationsskærmen giver nyttig information på enkeltkalvniveau efter trafiklysprincippet i indeværende fodringsperiode og de 3 forudgående perioder. Med mulighed for at fodre 4 kalve samtidig, tager JFC Evolution kalveopdræt til næste niveau, så du kan bruge mere tid på at fokusere på opdræt af kalve og opsyn af kalvene. JFC Evolutions autotag-funktion gør det nemt at tilføje kalve. Når en drikkestation er valgt, registrerer maskinen kalvens elektroniske mærke og har øjeblikkeligt en portion mælk klar, så kalven kan drikke med det samme. Kalveadvarsler giver brugerne mulighed for at dykke ned i en bestemt kalvs præstation og fremhæve kalve med lavt forbrug, nedsat drikkehastighed og foderafbrydelser, hvilket alt sammen giver en tidlig advarsel om potentielle sundhedsproblemer. Evolution-drikkestationen kan placeres op til 7 meter fra kontrolenheden, hvilket giver større fleksibilitet i staldindretningen. Drikkestationen kan fås med en pattevaskfunktion som ekstra udstyr, der automatiserer pattesprayen efter kalvens fodring og opretholder den højeste hygiejnestandard uden ekstra arbejde. JFC Evolution-serien kan som ekstra udstyr udstyres med en dispenser til flydende eller pulvertilsætningsstoffer. Tilsætningsstofdispenseren gør det nemt at administrere elektrolytter eller probiotika og sikre, at kalven får den nødvendige pleje og at landmanden kan have ro i sindet. Overvåg dine kalve når som helst og hvor som helst. Vores online-app og webportal giver adgang til live-data 24/7 fra hvor som helst i verden. Vores serviceteam og partnere sikrer, at din maskine installeres efter de højeste standarder. Vores træningsplan på gården sikrer, at alle operatører er fuldt uddannet i de forskellige funktioner i Evolution. Vores serviceteam står til rådighed for vores kunder, når der er behov for det. For mere information eller for at modtage et tilbud, kontakt vores team i dag eller besøg jfcevolution.com.